Lidt anderledes. Man bliver nok mere opmærksom på, hvad man præsterer, end normalt. Altså, jeg har jo altid været sådan lidt en pulspige, så jeg har jo sådan lidt grinet af yoga. Så det der med at opdage, jeg går til yoga fast, man ser det meget som sådan meditation og afslapning. Men at opdage, hvor meget man egentlig giver sig på sådan en yogatime, hvor højt ens puls kommer op. Bare lidt overraskende. Jeg tror ikke, jeg tillader mig at gøre så meget grin med yoga mere. Helt sikkert. Jeg har ikke prøvet det før, men nej, det virker super sjovt. Noget af det, jeg er blevet ret overrasket over, det er, jeg synes selv, jeg er ret aktiv. Jeg træner stort set hver dag. Og alligevel så er jeg faktisk blevet ret overrasket over, hvor tit, at mit armen lige pludselig har vibreret og sagt, at jeg skal rejse mig op. Eller at jeg lige har siddet lidt for fordybet i nogle e-mails, og så er det lige pludselig gået for mange timer. Og jeg kan helt sikkert også se nu her, hvor jeg har gjort det over et stykke tid, at de dage, hvor at jeg ikke træner, der har jeg faktisk virkelig svært ved at nå op på de her 10.000 skridt, som man anbefaler, at man skal gå hver dag. Så har jeg fået en øjenåbner for, at jeg lige skal huske at rejse mig op og gå lidt mere.